Så er vi landet i Logic Pro X, og jeg har fundet et lille eksempel frem. Et rimeligt nyligt eksempel, som et lille covernummer. Og det er blevet indspillet her, og på vejen ind, der er der brugt en LA2A, som allerede har givet de her vokaler en farve. Det jeg gerne vil prøve at vise lidt i dag, det er noget af det, som er blevet spurgt allermest om, og det er, hvordan komprimerer vi en vokal? Og der vil jeg gerne vise den traditionelle måde at gøre det på. Og det er ikke sikkert, at det virker lige præcis til den sang, du roder med. Det kan sagtens være, at det kunne være eksempelvis det, jeg viste i den tidligere Compression Modes video, hvor at det handlede om at få vokalen en lille smule længere fremad. Eksempelvis kunne det være en rap, hiphop, noget af den stil, hvor at mange gange så man gerne have, at der er lidt mere tryk på, i stedet for at den bare bliver flad. Det her, det er altså en sunget sang, kan man sige det sådan. Lad os bare lige se en gang, hvad vi har til at starte med. Det her er altså uden kompressor. Mississippi in the middle of a dry spell. Jimmy Rogers on a Vectrol up high. Mama's dancing with a baby on a shoulder. Okay, så på den måde. Hvis vi lige tager rumklangen væk, så har vi altså bare en vokal, der lyder sådan her. Mississippi in the middle of a dry spell. Så hvis vi skal have gang i den traditionelle måde, så skal vi først have en kompressor, der kan tage nogle peaks. Og vi tager en 1176'er og sætter den til en høj ratio. Så er det ikke længere en kompressor, nu er det en limiter. Så det vi gør, det er, at vi tager et hurtigt attack og et hurtigt release. Det vil sige, at det der kommer ind, tager den fat i hurtigt, og den slipper hurtigt igen. Så det vi skal have gjort, det er, at vi skal have noget signal igennem, og så lad os se, om vi kan hive fat i nogle af de peaks, der er. Mississippi in the middle of a dry spell. Jimmy Rogers on a Vectrol up high. Mama's dancing with a baby on her shoulder. The sun is setting like molasses in the sky. The boy could sing you how to move everything. Always wanting more. He only looking for. Okay, så nu har vi fået taget nogle af de peaks. Den næste ting vi skal gøre i den her serie er, at vi skal have en LA2A, som vi i princippet allerede har brugt, for ligesom at flade det hele en lille smule mere ud, for at reducere dynamikken her. Så lad os se, hvad vi kan gøre her. Mississippi in the middle of a dry spell. Jimmy Rogers on a Vectrol up high. Mama's dancing with a baby on a shoulder. The sun is setting like molasses in the sky. The boy could sing you how to move everything. Always wanting more. He only looking for. Okay, så det her, det var før kompressorerne kom på. Mississippi in the middle of a dry spell. Og det her er, når kompressorerne er i gang. Mississippi in the middle of a dry spell. Og sammen med det andet lyder det sådan her. Mississippi in the middle of a dry spell. Jimmy Rogers on a Vectrol up high. Så på den måde kan man altså bruge den traditionelle måde. Når man laver det her, så kommer der rigtig meget farve, både fra den ene og fra den anden. Og det kan altså godt være lidt af et større problem. Så det man kan gøre, hvis den får lige en tand for meget farve, det er, at man udskifter en af dine kompressorer med en transparent eller mere eller mindre transparent kompressor i stedet for. Så lad os prøve at gøre det med en 1176, og den udskifter vi simpelthen med noget andet. Hvis vi tager for eksempel, kunne det være Oxford Dynamics. Den er mere eller mindre transparent. Så vi laver det samme trick her ved at tage et hurtigt attack, hurtigt release,
og en ratio, der siger derudad. Vi tænder den her, og lad os se, om vi kan simpelthen få den til at fange nogle af de peaks, vi havde før. Mississippi in the middle of a dry spell. Jimmy Rogers on a Vectrol up high. Mama's dancing with a baby on her shoulder. The sun is setting like molasses in the sky. The boy could sing you how to move everything. Pee in the middle of a dry spell. Jimmy Rogers on a Vectrol up high. Så med de to kompressorer på lyder det sådan her. Mississippi in the middle of a dry spell. Jimmy Rogers on a Vectrol up high. Så allerede her har vi fået en meget mere clean lyd ud af det, egentlig bare ved at skifte en kompressor ud. Det er noget, du skal rode lidt med i forhold til, hvilken lyd du egentlig gerne vil have ud af det her. Men det er i hvert fald den traditionelle måde at gøre det på. Lige nu er det sådan en lidt mere moderne version, men det er i hvert fald en måde, man kan gøre det på. Okay, så det næste eksempel, jeg har, er altså på sådan et rough mix. Nu er det et fuldt mix, kan man sige. Det er ikke mixet helt endnu, men lad os bare kalde det et rough mix lige indtil videre. Og hvordan kan vi end få skubbet det en lille smule mere frem? Det er også blevet efterspurgt rigtig meget. Hvordan kan vi få tingene længere frem? Hvordan kan vi få det lige op i ansigtet? Og det er altså noget, vi skal lege lidt med. Men først og fremmest kunne jeg godt lige tænke mig, at vi kører noget sjovt igennem her. Bare lige så du får en fornemmelse af, hvor hurtigt man i princippet kan fuck op. Så her har vi en equalizer. Nu kører vi lige den her uden den her på. Og så lyt godt efter. Alright, så begynder vi at sætte en kompressor på. Nej, undskyld, en equalizer på. Og til den her synes jeg, at vi skulle prøve at tage fat i 60 Hz, hvilket er lidt rigeligt dybt, lige omkring kicket, og lad os give den en lille smule gain. Prøv at lytte godt efter, når det er, at jeg begynder at skrue på knappen. Lyt godt efter, hvad det er, der sker nu. Kunne du høre forskel? Hvis du kunne høre forskel, så er det altså ikke helt unormalt. Den her equalizer har slet ikke været tændt endnu. Det gør man her. Hvis du kunne høre forskel, så er det altså fordi, at man snyder ørerne meget hurtigt ved de her ting. Og det jeg gerne lige vil pointere ved det her, det er, at det er fuldstændig det samme, der sker, hvis du bruger en kompressor, og du glemmer at gainmatche. Det vil sige, at når du begynder at komprimere et signal, så bliver det selvfølgelig lavere. Så du er nødt til at bruge din make-up gain-knap til ligesom at kompensere for det, du har komprimeret og det, du har tabt. Lad os prøve at se på det. Jeg har sat en kompressor op her med en internal sidechain. Det vil sige, at den lytter ikke på det her signal hernede, når den skal komprimere. Og det kunne jo for eksempel være, hvis der er meget bas, så vil kompressoren begynde at komprimere, fordi den også lytter på det. Men det gør den ikke nu. Så det, der er meningen med det her, jeg har kaldt den her for mid-forward, fordi det er egentlig det, der kommer til at ske. Lige nu så er attacket på lidt over medium-agtig, lidt slow attack og auto-release. Og det, der kommer til at ske nu, det er, at selve midtonen, eller i hvert fald derhen af, kommer en lille smule længere frem i billedet, rent faktisk ved at lade tingene komme igennem. Så hvis vi lige lytter på, hvordan det lyder uden. Prøv at tænke på, hvor langt frem det er i billedet. Nu sætter jeg den her på og begynder at hive lidt ud af den. Lad os se, hvad der sker. Så her har jeg hævet lige godt og vel 2 decibel ud. Så hvis vi lige tager den fra starten,
så trykker jeg den on and off. Så på den her måde kan du altså få det en lille smule længere frem i billedet. Lad os prøve bare for sjov at tage et preset, som der jo altså er rigtig mange, der synes, det er spændende. Jeg bruger også selv presets mange gange, men jeg bruger mine egne presets, fordi jeg ved, hvor jeg gerne vil hen med tingene. Lad os bare tage det her preset, Full Mix, Parallel Beast hedder den, og lad os se, hvad der sker her. Cirka medium det hele, ned den stil, og den lytter altså ikke på bunden hernede, og mix, den her mix knob, den står på 50%. Hvis nu vi tager den på 100% lige nu og hører, hvad sker der nu? Allerede her kan det begynde at blive en lille smule farligt, fordi den begynder at dykke meget, den hiver meget ud, og den slipper også sådan lidt langsomt på en eller anden måde. Så man begynder at hive det lidt ind. Lad os bare se, hvad der så sker. I forhold til det her track, synes jeg ikke, det virker ikke særlig godt. Og det kan godt være, at man lige skal gå ind og lege lidt med de her forskellige ting og sager, attack og release, for at få det til at passe helt præcist. Lige sådan her, vil jeg sige, som et preset, så virker det ikke særlig godt til lige præcis det her track. Og det vil jeg bare lige sådan pointere for at sige, lad være med at tage et preset og så bare håbe på, at det virker, fordi det her, det virker altså overhovedet ikke. Det går sådan lidt for langsomt. Hvis du går ind og leger med de forskellige, den er måske lidt, den kan godt være en lille smule svær at forstå, men hvis du tog en anden kompressor, det kunne være, det kunne sagtens være den, vi havde fat i før. Den her, den kan være en lille smule nemmere at forstå, fordi det er, altså, der står millisekunder på. Så hvis vi gik ind og legede med et eller andet i den her stil og siger, vi skal have et hurtigt attack, vi skal have måske et langsomt release eller et medium release, og så lad os bare lytte til, hvad sker der nu egentlig? Hvad sker der? Den tager for hurtigt fat. Det er ikke så rart. Så lad os prøve at køre det op i midten i stedet for, og lad os høre, hvad der så sker. Og det er stadig lidt mærkeligt. Og det er nok, fordi den bliver komprimeret virkelig, virkelig hårdt lige nu. Lad os prøve at gøre noget andet. Det kunne være et hurtigt release. Hvad vil der så ske? Så tingene kommer igennem, den slipper hurtigt, komprimerer igen. Lad os prøve at se, hvad der sker. Det lyder virkelig, virkelig, virkelig forfærdeligt. Det kunne også sagtens være den anden vej rundt. Meget langsomt attack. Måske et medium release. Lad os se, hvad der sker. Måske et lidt lavere ratio. Klart bedre. Måske et lidt hurtigere release. Men det her, det skal selvfølgelig bruges som en parallel ting, og ikke komprimere track så heftigt. Man gør det bare en lille bitte smule, for eksempel. Så fungerer det lidt bedre. Og det er hele tiden det her med kun at lege med tingene og prøve virkelig at presse det til det mest ekstreme, der overhovedet er. For ligesom at du selv ligesom kan dejle lidt ind og finde ud af, jamen, hvad passer til mit track? Og hvornår begynder det her egentlig at give mening? Er det altid et medium? Er det altid medium her? Er det altid fordi? Nej, det er aldrig nogensinde det samme. Det vil altid være forskelligt. Og man kan sige,
Om end tracket havde brug for det, så kunne det godt være, at der var en anden kompressor, der måske havde lidt farve, som ville kunne give tracket en lille smule mere. Hvis du leger lidt med det, så finder du meget hurtigt ud af, hvad der fungerer og hvad der ikke fungerer. Eksempelvis så kan du altid gøre, ligesom vi har gjort her, ved at tage en kompressor af en eller anden art, lave de samme settings og simpelthen tage en anden kompressor og lave fuldstændig samme settings og så høre, hvad kan du høre, hvad er bedre, hvad sker der med det her? Og stille og roligt begynder du at lære, jamen det er sådan her, en LA 2A, den lyder for eksempel, den 1176, og den lille A-version, den lyder lidt anderledes i stedet for AE-versionen, og så videre. Og på et eller andet tidspunkt, så begynder du selvfølgelig at lave en eller anden lille værktøjskasse. Det er de her ting, jeg kan bruge. Den er transparent, den er god til det, og den er god til noget. Og det er jo egentlig også derfor, at der bare findes rigtig, rigtig, rigtig mange plugins derude, som altså bare kan alt muligt forskelligt. En liste fra UAD her, det er jo fuldstændig vanvittigt, hvor mange forskellige ting, der ligger af mærkelige ting. Boss-kompressor kunne det være. Igen, du har de samme settings her. Attack, release, threshold, og endda et filter, for den sags skyld, ratio her, ikke? Og en mix, når hvis du skulle have lavet den der parallelle komprimering, som vi egentlig prøvede at lave lidt før. Så jeg håber, det her det kunne hjælpe dig til at komme en lille smule videre med de her ting. Det er altså ikke lige sådan at finde ud af, lige til at starte med, hvis man lige er begyndt at bruge en kompressor. Men det er nok en rigtig god idé at tage fat i nogle af de her principper, vi har kørt igennem, både i Compression Modes 1 og Part 2, som den her er. Hvis du har nogle eksempler, det kunne være en vokal, det kunne være et helt track, det kunne være et eller andet den stil, så er du altså meget velkommen til at sende det afsted, og så kigger vi på det og ser, om vi end kan gøre et eller andet smart ved det. Om ikke andet, så kan du altid fortælle mig, hvad du havde prøvet at gøre, som ikke fungerede.